Han er vel holdets gangster. Der er fart over feltet hele tiden. Musik og... Jeg kan godt lide at spænde lidt op. Det stemmer meget godt overens med, at vores træner, Ian Marco Fo, han kalder ham holdets jern. Det tror jeg, han nyder, den titel. Han er i hvert fald ikke bange for at smide trøjen, hvis der kommer en mulighed for det. Han er vel holdets jern på venstre bak. Vi andre ville også gerne være der, men han kan lige lidt mere derovrefra. Jeg kan både dække rigtig godt op, jeg kan løbe stærkt, jeg kan lave nogle gode finter, jeg kan skyde. Både for gulvet og i luften. Han har en stor rolle i omklædningsrummet, men det er også, fordi han er en af de største profiler.